Er de selvrester? Altså, skal man købe noget med hjem? Det tror jeg ikke, du skal udelukke, at man kunne gøre. For this special, two options today. Our house blend. Or we can go for a super freak Castillo from Colombia. Colombia, please. Så ruller du en super freak. Jeg er en super freak. Det ved alle, der kender mig. Kæft, du er ikke en super freak. Jeg er kendt i mange kredse som selskabet super freak. Nej, hold det igen. Ej, jeg synes, min nusse, det... Jeg tror lige akkurat, jeg skal have mig en pose kaffe, det kan jeg bemærke. Ja. For du er også en super freak, når alle kommer til. Nej, det er jeg ikke. Jeg tager regning. Er vi så heldige, at vi får noget at spise også snart? Ja, måske også en kop kaffe et sted. Ved du hvad, kan du ikke lige få lige akkurat en med? Batch brew to go? Ja, kunne jeg godt tænke mig. Ja. Og du ved, hvad jeg er. Jamen, så tror jeg, jeg er lidt moon safari, man. Åh, æres legendariske knalderalbum fra 2000. Det fik jeg at vide fra mine ældre venner, at det var det, man dyrkede sex til. Det kunne jeg af gode grunde ikke udtale mig om, fordi jeg var en late bloomer. Jeg venter stadig. Kæft, det må være så fedt at være jomfru. Jeg vil ikke være med i den her samtale. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har ikke lyst til det. Men du startede den selv. Nej. Som den super freak. Det var dig, der gjorde det. Lang dag forud i dag. Du ser mig en smule klatteret. Nej, men det er fordi, jeg jonglerer jo med også at skal lave en form for telefonering hjem. Så jeg er nødt til at, jeg står tidligt op, inden de skal i skole, og ligesom har noget konversation. Og så går du tilsvarende tidligt i seng for at få dine 8 timer. Det er det, der i. Nej, men der tænker jeg, så er der ingen grund til, at jeg faktisk går i seng overhovedet. Nej. Når du alligevel skal tidligt op. Præcis. Det er en by, hvor rigtig mange parlamentarikere kommer og arbejder, administration, og jeg ved, de skal gerne lige bede om en lang pils. En lang pils. Og så er jeg jo nødt til at finde ud af, hvor, hvordan, hvad smager den af, er her i flere, må jeg få en. Hvad smagte den af, hvorhenne, og var der flere? Ja til det hele. Ja til det hele, det var godt. Ej, det er super. Clear skies, men det er fandme tæt på. Jeg har siddet på radaren og AccuWeather, og det burde være så meget regnvejr. Vi skal køre løb i det i dag, og det er lige meget. Ja, det skal vi. Jeg håber, du har holdt fasten. Det har jeg. Godt. For vi har ikke fået vafler. Det er et kæmpe problem. Chokolade, fontæne. Det var ham op fra kaffebaren, der sagde, at det her det er ligesom... Liège vafle. Det svarer til at spørge i København. Hvad er forskellen på en Liège vafle og en Bruxelles vafle? Vi bliver jo af åbenlyse årsager nødt til at tage en Bruxelles vafle. Det giver sig selv. Måske lige en og en. Liège og Bruxelles går det godt. Jamen, vi prøver. Jamen, er det dig, der giver vafle? Jeg giver gerne vafle. Jeg skal bare lige have overblik. Så må du vælge vafle. Ej, det er noget, der helt stress. Jeg vil gerne have en bulgæring. Godt. Man kan lige så godt gå all in. Jeg har lyst til at double down og så købe en øl. Det skal jeg. What is the difference between the Liège? So the Brussels one is more crispy and less sweet, and the other one is more fluffy and caramelized, because there is sugar inside. All right, so we'll go for the Brussels one. Yeah, we need to, when in Rome. Hot chocolate for this guy. We'll take 2 of those. And then some sparkling water as well. Dårligt. Okay. That's all? Thank you so much. Dårligt. Du er lidt på programmets flagmand. Er det et portugisisk flag, vi har hængende deroppe? Ja. Og, derfor, så og det er jeg glad for, at jeg er blevet flagkorrespondent også. Jeg synes, jeg er ved at have nok ressortområder. Klart. Men det er fordi, du også tit tager dem. Og ligesom Ole, du får ikke en krone ekstra. Nej, jeg bliver overhovedet ikke honoreret for det. Og nu sidder du gnunden lyn med her i Europæisk Byråkratis Højborg og tildeler mig endnu en opgave, jeg ikke har bedt om. Flagkorrespondent. Men du, så tager jeg flagene. Nej, nu er du ikke af, men... Nej, det er det. Nu er jeg ikke af, men... Og jeg elsker jo godt flag. Du er også kaffekorrespondent. Generelt, ja. Over en bred, og på en måde også altså kæmpe matcha-korrespondent. Men ved du hvad, det er der ingen, der har bedt om. Der er ingen, der gider at høre noget om matcha. Så det kan du bare, det kan du lukke igen. Jeg skal ikke have nogen dansk vand. Det er fuldstændig selvmodsigende. Altså, har du overvejet konsistenssammensætningen, hvor dumt det er? Det er da rart at få noget, der er helt, altså... Det her, det er jo bare vafle som drikkevarer. Altså, det gider jeg ikke have mere. Nej, men det er bare konsistent, altså, så, det der med matchet. Ja, men det er fint. Det svarer lidt til at drikke bestille en æblejuice til sushi. Altså, det giver 0 mening. Nej, det gør ikke. Det er ikke noget med det at gøre. Nej, jeg vil mere sige, det er måske et glas mælk til sushi. Nej, der skal jeg så ikke have. Må jeg lige få navnene på alle de danske EU-parlamentarikere, der repræsenterer Danmarks interesser her i det pan-europæiske samarbejde? Lad os starte, hvor vi starter. Ja. Morten Løkkegaard. Mm-hmm. Nej, han sidder og hygger. Det gør han. Så har vi Pernille Weiss, Aarhus De Konservative. Hende, som på en eller anden måde lobbyede
været længere. Baba Yaga. Den her film, der lige har vundet alle Oscar'erne, den er jo inspireret af Pernille Weiss' hænder. Everything, der everywhere, at once. Der er jo et parallelt univers, hvor alle har pølsefingre. Pernille Weiss' hænder, det er EU's midgårdsorm. Hvis hun gør sådan her, så kan hun nå hele vejen rundt om jorden. Der bliver snakket om, at hele det der Frontex, der skal beskytte mod immigranter, der ligger vi bare Weiss' hænder. Sæt Pernille Weiss ned og stille hende sådan her. Så er der en del andre. På en eller anden måde er Margrethe Auken vel balsameret hernede. Jamen, hun vil komme hjem. Så har vi jo Christel Schaldemose. Nej, se nu der. Kæft, safe by the waffle. Little secret. Yeah, I'll take that. This is for you. Thank you. And a damn sure delight. Ah, voilà, merci. Enjoy. Thank you. Thank you. Det er en waffle. Den er jo alt for sød. Haps, haps. Ej, det smager godt. Den type 2-diabetes, den kommer jo ikke af sig selv. Men sjovt, det her, det er der jo i alle byer, det der med et eller andet, som er sådan, det er det, de er kendt for. Og så bliver det lidt pinligt, hvis man er traveler og ikke tourist, at man gerne lige vil prøve det. Ligesom Eiffeltårnet. Jeg vil gerne op i Eiffeltårnet. Der er 0% Anthony Bourdain over den bestilling her. Nej, han er jo også død. Så altså. Altså. Portmans land. Burde vi på en eller anden måde gøre en hurtig status over Bruxelles og unionen og det faktum, at EU's hovedsæde lidt har slugt byen bedre kendt som Bruxelles, eller skal vi bare spise videre derud af, som var det et madprogram på Netflix? Det er klart det sidste. Klart det sidste. 100%. Og ved du hvad? Så koger vi alt public servicen ned til vores audiens hos kommissæren i aften. Er det ikke sådan? Alt det med Ole Ryborg, det er også tung public service. Nå. Nu er vi der, hvor jeg håber, at Galerie du Roy har en defibrator hængende et sted på væggen. Fordi... Haps, haps. Jeg havde tænkt sig, hvis man lige havde en god dansk vand til at neutralisere alt det her med. Jeg er helt proppet med 0% mæt. Kan du den følelse? Det er heldigvis ikke dansk vand, det er bare vand. En flad vand. Det var en flad vand i en lille flaske. Nå, men tak for vaflet. Selv tak. Ej, det er super duper her. Ja, det kan vi lige. Nu kan det fandme. Det kan vi godt. Altså, og kæft, man, de holder god slip på det guld der. Hvis man ikke kan sætte pris på en ekstravagant facade. Fandme i orden. Så kan man ingenting. De kører noget kongehus her i Belgien, gør de ikke? Det har jeg også lyst til at sige. Noget, de leger ligesom os. Ja, kæft, det lyder som noget, man burde have læst op på, inden man tog afsted for at lave fjernsyn. Han skal lige tage et godt billede af ham der, så venter vi lige. Det er godt, det der. Og i dag kan jeg se, man skal røre ved. Prøv at se ham legenden, der kommer der. Ja. Han går ligesom John Wick. En chokolademannequin. Der er et eller andet ulækkert ved den. Okay, kunne hun lige finde noget chokolamer herpå hende der, inden hun strømler der? Ja, det hedder color blocking, så kører man fuld. Det er jo meget befriende, jeg gør det jo med sort. Nå, vi skal til Molenbæk. Ikke sidde her og kukkelure. Må jeg lige få et krist? Må jeg lige få et øjeblik med min skaber? Det er så dårligt. Og du har sat mobilers der. Ja, sådan kæft, lige for turistet. Så kan vi finde vej. Vi er traveler. Au revoir, Susanna. Som mis igennem byen. Ja, det er altså ikke et brostensko. Der går her. Ej, du kan få god fart på hernede og virkelig slå dig. Skås. Ej, det er så færdigt. Ej, min hat! Hvad siger Michelle? Skal du have en fade? Jeg vil hellere til barberen, end jeg vil til Molenbæk, det er helt sikkert. Ah! Tjek lige, hvor vi skal hen. Det siver ud af mig efter alt det bagværk der. Uha. Part of the gen, the Muslim people, it's Ramadan. Oh yeah, it's more Ramadan, of course. Yeah, oh my God. Okay, that's why they're all closed. Okay. Okay. Hvis du lige vågner op derovre. Det er mere, der er elm i luften eller et eller andet. Det er Ramadan. Der er alle kebabstederne i Molenbæk har lukket.
Nej, de skal jo bare ikke selv spise det. Jamen, så derfor holder de lukket. Fordi de er vant til, at der kommer sådan nogle idioter, som er rendende. I don't think you're gonna find something like over there. Everything is closed. I'm trying to check for you. Nej, så bliver vi herinde. Bliver vi herinde. Nej, vi stiger lige ud og kigger. Nej, skal vi lige høre ham? Men det er meget... Kæft, hvor er det... Hvor er det hvide, hvide mand-agtigt? Så nu går vi på tur. Så hvis man kan sige, om problemet er, at Muhlenbeck er sgu i forvejen være farlig, og hvis det så rammer dagen, så... Men det er det jo ikke. Det er det jo ikke. What's up? Esben? Der er noget dernede, der ser lidt åbent ud. Der ser lidt åbent ud. Nej, nu tror jeg, han vil tage handle. No, thank you. Han vil være med i filmen, tror jeg. Vi noterer os, at nogle af europaparlamentarikerne har måske haft en pointe, da de sagde, bare køre uden om Muhlenbeck. Har super fint, har super hyggeligt, har også lidt aggressivt. Parle français, comment va faire? Er det bare tid til at kende dig? Dårligt. Vi skulle have fundet den bedste kebab, i hvert fald en kebab. Det kunne ikke lade sig gøre, fordi alt er lukket. Vi fik jo faktisk en snorlig anbefaling af messeren. Det er også træls med den ramadan. Du kunne ellers godt have kørt en kødkikker, det skal jeg være ærlig at sige. Ja. Ah, hello, my name is Esben. Og så er de tydeligvis heller ikke så glade for kameraet her, og det er jo egentlig fair nok. Thank you. Bye. Chokolade, eklær, kør. Jeg kan ikke mere. Jeg har det dårligt. Som jeg vil sige til mine børn. Sådan som du skabte dig og skreg ind i den butik over at få den der, så spiser du den også. Det er som snorbrødet i fritten. Hvis du sætter ild til det, så spiser du den. Og det her det er også en fin pointe, at når man er ude at rejse, så er der jo tit meget mere mad, man har lyst til, end man kan nå. Og der må man bare æde den, bogstaveligt talt. Nej. Ved du hvad, det er ikke bagværket, man skal tage ned for. Spørgsmålet er egentlig, om man overhovedet skal ned. Ej, det skal man. Skal man. Nu er det som om, at vi er blevet betalt et visit brugt selv. Det er vi fandme ikke. Det burde vi være. Skal vi lige odds på, hvad Margrethe serverer? Ja. Det er jo hende, der stod for det. Ja, det kan vi godt. Jeg kunne være på fisk eller høne. Måske. Og det ville også være lidt en parodi, hvis det var vegansk eller vegetarisk. Jeg siger fisk. Du er på en fisk. Jamen, så siger jeg høne. Høne? Så siger jeg sådan en, måske sådan en tajin-agtig ting. Er der en, der lykkes her med 18 meter ikke at kunne lave en parkering i første rive? Jeg skal lige høre hende, hvad der skal ske, når hun er færdig med det her EU. Jeg tror, problemet er, at man bliver, når man som hende har været hernede så lang tid, bliver lidt lullet ind i, hvor fedt det er med alt det med chuf og tusind folk, der lige kan hjælpe ind med ting. Hey, jeg skulle ikke være i den by her et minut mere, end min arbejdstid dikterede. Nej, men det jeg kunne sgu godt. Altså, jeg kan mærke, madmæssigt, der er vi der faktisk maden, rundt omkring. Maden er der. Ja. Hvad med den grønne omstilling? Og hvad med TikTok? Vi hører hende lidt. Det kan jo være, vi løber ind i Mette Frederiksen. Det håber jeg ikke. Det er der ingen, der gør. Står lige en fuldvoksen journalist og leger med selfie-stang. Bonjour. Okay. Sorry. Man skal alle sammen, sikke noget. Så jeg får mulfrit, og jeg var på Chardin. Og... Bogstaveligt talt, ja, til alt det, du lige sagde der. Ja. Fransk og italiensk har vi også fået, og det hele kører. Nå, men ved hvad, det er super cool. I gør jeg bare klar, ja. Og så jeg har lige et call, som jeg skal lave inden ved siden af. Vi ses om lidt. Det var du klar på. Årets europæer, det er altså bredt. Big Tech Barons. I Bruxelles kan ingen høre dig skrige. Fantastisk, den ligger der. Har vi overhovedet været i en elevator? Ja. Var vi i en elevator? Så gik det ikke, hva'? Det vil vise sig. Ej, se nu her, Peter. Der er simpelthen ting på dig. Ja. Tak. Der er en dejlig bulgarsk Cabernet Sauvignon. Okay. Ja, de er meget, meget stolte af den, så det er bare... Det er bare at glæde sig. Ja, det er bare at glæde sig. Men den er kold, det hjælper altid.
Ja, det, jeg glæder mig til at prøve den bulgarske. Den røde, ikke? Jo, helt. Ja. Jo, jo. Ja, så de slår mig meget som rødvinsland. Jamen, det er, den er i også i en hvid version. Så prøver jeg at være. Ved Peter, du er ikke så stor. Måske er du lidt en bulgarsk vinmand. Men vi er jo tæt på Georgien, hvor vinen er opfundet. Har du fri nu? Ja, det har jeg. Du er meget en spring over, ikke? Nej, ikke her. Jeg gider ikke at sidde og være barnet, okay, der drikker kombucha. Så jeg tænkte, at det har samme farve. Du kunne faktisk godt... Altså... Det er... Ja. Den er uigennemsigtig. Den er nærmest sort. Hvorfor... Godt være, jeg kommer til at springe på den hvide lige om dagen. Hvorfor får vi det så? Når jeg så loven ved det begge to? Det er noget, du har fået i gave. Jeg havde glemt at tage vin med hjemmefra. Og så havde vi meget travlt i dag. Men har du ikke en lækker vin, du købte tid i eftermiddag, så er den ikke i tasken? Jo, blevet læsset. Har du stillet den på kontoret? Det er så dårligt. Jamen, det kan sagtens. Der er ikke noget galt. Ja, jeg tror, det er strålende. Der er ikke noget galt her. Hvad er reglerne med gaver? Altså, hvis vi nu havde taget for 8.000 euro chokolade med, må du så få det? Nej. Nå. Hvis I så var sådan nogen, hvor jeg ikke kunne sige til, at jeg ikke måtte få det, så kunne jeg godt tage imod det, og så kunne vi... Hvad kunne det være sådan nogen? Så ville det blive solgt. Nå, hvad tænker, hvad er det for nogen, hvor du ikke kan sige det til dem, at det, jeg skal ikke have chokolade for 8.000 euro? Jamen, hvis det er fremmede statsoverhoveder eller... Okay, klart. Der så siger man tusind tak. Ej, hvor dejligt. Og så brænder man. Det var virkelig sødt, ja. Nej. Det siges, at i vores skatkammer i anførselstegn, der er et tæppe med et indvævet hoved af en tidligere kommissær. Altså et portræt, ikke hans hoved. Jeg tænkte også lige, at de var gået over lidt. Sidstnævnt, der havde været ligesom sæson 3 af Vikings. Lige præcis, ikke? Nå, men anyway, det er svært at sælge, ikke? Så det er ligesom i bygningen. Men hvis det kan sælges, så bliver det solgt til fordel for Femme de l'Europe, som er sådan en kvindeorganisation, startet omkring på samme tid som Unionen. Okay. Godgørende. Ej, det var et skatkammer, der kunne være sjovt at komme ned og se. Jeg har fået at vide, at det er ikke særlig spændende. Du har din familie på altså en i øjenfaldende stor samling billeder derovre i ramme. Ja, men det er der, hvor man har very important persons. Klart. Og jeg vil så sige, at havde jeg et billede af mig, der hilser på Mandela, så havde det også stået derovre. Men det er fordi, jeg synes, det er sådan en lille smule prætentiøst, de der håndshake-billeder. Se, hvem jeg har mødt. Det er sådan lidt Donald Trumps. Ja, så stiller man op. Så har jeg tænkt, det er de vigtigste mennesker i mit liv. Så dem har jeg stillet op. Ved du, hvorfor et billede, der i mine øjne tager sig klart mest ud i positiv forstand? Ja, det er Carlo. Det er lige præcis Carlo. Det er så stærke billeder af hunden. Det kan jeg godt lide. Er Carlo i live? Nej, han døde sidste sommer. Det er ked af at høre. Det var faktisk også mega sørgeligt. Vi ved om, hvad vi ville blive trakteret med på vej herhen. Og jeg tog fisken, Esben gik på hønen. Jeg er ikke 100.000 km fra. Nej, men det er en perlehøne, men det er ned fra en italiensk traktør lige her i nærheden. Og så har vi en restaurant på øverste etage. Men det er jo et mærkeligt hus. Altså væggene er jo for eksempel magnetiske. Hvad? Ja. Så man kan hænge ting op med sin kønskabsmagneter. Det fra hinanden. Magnetisk? Jamen, det kan man så også. Okay. Det kan man så også. Ja. Altså så der er bly i væggene? Nej, bare... I don't know, hvordan... Der er magneter. Der er magneter. Så du tager en lille... Det kan ikke være sundt. Nej, det er bare en metalvæg. Så hvis du tager en magnet, så kan du sætte den på, så kan du hænge dine plakater op okay, og alt. Det er den vej, det vil, ikke? Synes, der var krus, der var hang op med væggen. Prøv at tage en kniv, og så kylder jeg på, hænger den. Det skal vi da prøve, det skal vi stresse. Go ahead. Ja, det skal også lidt. Nu. Ja, og det var faktisk lidt snageagtigt, men jeg så bare lige din bogstak. Du havde lagt dem ud af, så jeg tænkte, det var okay. Nummer to bog, det er I Bruxelles kan ingen høre dig skrige af Morten Helveg. Og så kommer der altså meget tung litteratur om big tech og sådan noget. Mm. Er det der big tech, for det var meget det, du ligesom sluttede op på, i hvert fald i starten, eller i hvert fald fik et ry for, at det var det, der var det, du sad på. Fylder det lige så meget nu, er med på nu, der er både så krig og alt muligt andet, men det er jo ikke fordi, at der er blevet mindre af de gode gamle tech-firmaer. Mhm. Perlehøne. Perfekt at lave en tilbud med mad. Ja. Og så er så blive produceret, mens man spiser, hvilket også burde være no-go. No, never mind. Ja, dronningen havde aldrig sagt ja. Aldrig? Nej. Men jeg tror... Måske til ja, hvis der ikke var mad. Nej, jeg skulle til at sige, det havde ikke noget med maden at gøre. Hun havde også sagt nej. Nej, men det er faktisk første prioriteten i resten af mandatet, fordi vi har lavet en ny lovgivning. Ja. Så alle de store, hvis de er virkelig store og har markedsmagt, så får de ligesom et label på, hvor der står gatekeeper. Altså sådan en gammeldags forstand, en ledvogter.
Det er dem, der bestemmer, om du må være, om du er inde eller om du er ude. Altså, så virksomhederne sætter man et skilt på, ja, og siger Google, ja, gatekeeper, ja, Facebook gatekeeper. Og så hvis du får det skilt, så er der en hel masse ting, som du ikke må gøre, og der er nogle ting, du skal gøre. Okay. For eksempel, hvis du leverer et operativsystem til en telefon, så skal du gøre det muligt at have mere end én App Store. En App Store? Der er jo kun en App Store. Ja, men det er da også en lille smule upraktisk, hvis man nu gerne vil have en anden. Ja, men det har vi opgivet. Det, der, altså, det er jo ligesom dem, der har en Huawei, eller det må man så heller ikke mere. Nej, nej, men det er jo ligesom dem, der... Folk, der er supergamers, ja, de vil som regel gerne have... De vil som regel gerne have... Slip for alt det der skrammel med, til børn og alt muligt andet. Så vi vil gerne have en fuldstændig dedikeret App Store, der kun tjener... Kun til spil? Ja. Hvad skulle jeg da bede om? Er der så fem bygninger fyldt med Apple-lobbyister, ligesom i House of Cards og i Washington, hvor det ville være tilfældet? Altså, ja, der er mange. Procent, de er her. Der er rigtig, rigtig mange. Der må være et enormt pres. Er det noget, man mærker, når man sidder med de her ting? Bliver du sådan prikket på caféen, så er der en kuvert, hvor der står, kom til Barbados og drop. Jeg ved det ikke. Nå, det er, hvor lavpraktisk er det? Det er det, vi vil rigtig gerne vide, hvordan det fungerer hernede. Altså... Ja, men jeg er dårlig at spørge, fordi at jeg mødes som alt dominerende hovedregel ikke med lobbyister. Altså, hvis en virksomhed gerne vil noget, det virkelig er mange penge, så er de meget velkommen til at komme med deres CEO. Ja, okay. Og så du gider kun at mødes med... Fordi det er jo ligesom, det er jo dem, der kan... det er dem, der bestemmer over virksomheden. En lobbyist er bare en hired gun, ja, som kommer med et synspunkt, som de vil prakke dig på. Ja. Jeg tror, du vil foretrække at blive med den røde. Du tror, jeg foretrækker at blive ved noget? Okay, ja, det er jo... Men er det så... Altså, hvor er det, de her... Man skal være registreret, hvis man vil ind i den her bygning som lobbyist. Og, hvad hedder det nu? Top Notch kan kun mødes, hvis mødet er offentligt. Altså, hvis det overhovedet bliver registreret. Så alle, der ligesom har stjerner til at tage beslutninger, ja, for dem er det offentligt, om man mødes med lobbyister. Okay, klart. Sikkert er en god regel, man kunne have derhjemme. Jeg skulle til at sige, der er noget EU-lovgivning, der ikke er noget til Danmark endnu, men det er klart. Yes, fordi så kan man i det mindste se, hvad der foregår. Ja, det synes jeg lyder åbenlyst. Og man kan se, hvem der kommer og hvem, ja, der går. Hvordan, nu har det jo virkelig larmet med TikTok det sidste stykke tid, både i USA og i Danmark. Og... Er du på TikTok? Mm. Må I være på TikTok? Hvis du stod og danser på TikTok, så var vi ude af døren også. Altså, det vil jeg slet ikke gå. Altså. Nej. Har der været nogen dialog mellem EU og TikTok og det redselsregime, der i sidste ende suger data gennem dem? Jamen, deres CEO var her faktisk for nylig og gik en tur i bygningen og mødtes med virkelig mange, både mig og kollegerne. Gik en tur i bygningen? Det lyder uhyggeligt. Han vil bare lov at gå rundt. Og der er jo ikke noget forbud mod TikTok, nej, som sådan. Nej. Hvorfor har vi det så meget anderledes, tænker du, med dem end... Facebook, Twitter og Facebook. Meta. Altså, fordi dem har vi jo også bare trykket agree til. Altså. Jamen af en eller anden grund, som jeg faktisk synes er lidt mærkeligt, så er vi mere tryg ved kapitalisme end ved sådan statsautokrati. Ja, altså vi stoler mere på et firma, ja, end på en stat. Ja. Det er jo egentlig også lidt gak. Altså det der, man siger, hvis ikke du betaler, så er du produktet. Det er trist, men det er sandt. Ja. Altså vi er under ingen omstændigheder særlig glade for, hvis tredjelandets myndigheder har adgang til data. Det gælder sådan set også amerikanerne. Mm. Så derfor er vi ved at lave en specialordning med dem. Så hvis man har mistanke om, at ens data ikke bliver behandlet ordentligt, så kan man klage over det, og så er der en retsinstans i USA, som kan se på det. Så vil jeg gerne klage. Altså, så må du gerne lige henvise mig, fordi okay, lige så snart det passer, skal jeg sende dig adressen. Jeg føler mig ganske overbevist om, at nogen de læser ikke bare min indbakke, men også mine tanker. Problem. Så jeg vil gerne klage. Jamen, problemet er meget større, fordi hvis bare de kunne læse dine tanker, så kunne man sige, okay, men de kender... nej, det vil jeg ikke sige. Det vil jeg heller ikke sige. Ja. Men problemet er, at de kender dig bedre. Ja. De har ikke brug for at læse dine tanker. Det er Amazon-ting med, at de ved, at du er gravid, før, ja, du har sagt, ja, alt det der. Og det er jo bare det der, det lyder sådan meget, nu er vi inde i sloganafdelingen, ikke? Kineserne, det er data meget til staten, USA, de store korporationer, de kører med det. I Europa, der forsøger vi sådan set at sige, okay, det er dine data, det er dig, der ejer dem, du må bestemme, hvad der skal ske med dem. Ja. Det er ikke perfekt, det virker ikke altid, men det er ligesom det, der er grundsynspunktet. Det synes jeg, det kan jeg selv, det synes jeg er cool nok. I gik en tur på gangene, og han blev ikke fanget, jeg gætter på, den ham.
der er chef for TikTok. Jo, men der kommer jo nogen, der følges med ham, ikke? Så han mødtes med... Men han blev ikke fanget af magneterne. Det var ikke sådan, han bare sad op ad væggen lige pludselig. Alle TikTok-telefoner. Kinesisk spionrobot, de har sendt ind for at suge alle jeres data. Jeg ser meget fiktion, skal jeg skynde mig at se. Men du kan godt se det for dig, ikke? Jo, sagtens. Nej, okay. Jeg kan også godt, det havde været fantastisk. Det havde været sindssygt, hvis magneterne... Der er der valgt kunsten herinde. Det er mine billeder. Er det Hornslet? Nej, det er en, der hedder Jan Klein. Det er glad for. Jo. Okay, jamen det var nemlig... Fordi det trak meget ned. Men jeg synes, det er... Vi kunne ikke forstå, hvis du var Hornslet. Nej, jeg plejer at have... Det, det gav nul mening. Vi havde lige sådan, kender du typen, fordi vi sad og hyggede os selv. Og jeg kunne slet ikke. Og Jacob Erban, og det hele gav mening. Det der, det gav nul mening. Jamen, hvad er der med jer Hornslet? Vi kunne bare ikke få det til at passe. Han er bare et andet segment, måske. Jamen, jeg er ikke en hornsæt person. Nej, det er præcis. Og det er derfor, at vi var rundt på gulvet. Hvis vi var Anne Glade, og der, så vi var hjemme ved dig, og så han et hornsæt, så ville vi jo altså være helt off. Det var ikke en pointquiz, jeg havde vundet i hvert fald. Jeg havde skudt ved siden af. Der, han har mange gode idéer. Vi skal også lige hurtigt nå at vende Bruxelles som by. Hvad synes du om Bruxelles som det, by? Jeg synes, det er en mega fed by. Ja. Den vokser på en. Da jeg kom her første gang, så tænkte jeg, hvad har de tænkt på? I forhold til, det er hjertet af EU, det er der strømligning af kontinentet, det hele sejler, er mit indtryk. Så er der brosten, og så er der asfalt, så er der brosten igen, og der er elhjulbehjul alle vejene, men du kan ikke køre på dem uden at få Parkinson i armene. Altså, ej, vi prøvede det i dag, det var forfærdeligt. Nej, det kan man ikke holde fast. Altså, har du prøvet at tage sådan et elhjulbehjul? Aldrig. Det vil simpelthen sige. Det må du også love, du ikke gør. Altså, jamen, apropos Kenneth, jeg er da så... Altså, Hornslet, løbehjul, no go. Nej, men reglen er, når du ikke er i dit eget land, så må du godt. Du må ikke i København, men i udlandet må du godt. Nej. Jo, det er reglen. Nå, du må det er reglen. Det har du ikke fået at vide, men det får du så at vide nu. Det må godt i udlandet. Men det er selvfølgelig også lidt din by. Så på den måde går. Så hvis du tager til Paris, tag et løbehjul. Det er problematisk sjovt. Ja, min pointe er bare, at jeg troede, der ville være mere sådan ordnung muss sein her. At det hele virker lidt kaotisk for sig. Belgien er jo dårligt nok et land. Det er glad for, du siger. Altså, det er jo... Altså... Klip. Nu var der jo... Vi skal nok snart... Vi skal lade dig gå. Du har fri. Men da vi var lidt yngre, der var der jo hele det danske formandskab og udvidelsen af EU. Det var en kæmpe ting. Så har vi jo måske set, at det ikke alle lande, der måske har helt den samme drejebog til, hvad det vil sige at være et europæisk land, eller et mega demokratisk land. Uden at du skulle støtte et land på, er der så nogle gange et land, måske to, hvor man tænker, måske vi ikke skulle have lavet så stor en udvidelse. Eller er det bedre, at de er med i klubben, og vi så ligesom kan sige, hvad laver I, end at de er helt udenfor? Jamen det er da så super meget bedre, at de er med. Okay. Altså som I super meget bedre. Det kunne være. Altså prøv at tænke på, hvor lille det ville være. Nu er vi er jo 450 millioner mennesker. Ja. Vi er et større marked end amerikanerne. Og det er så meget bedre. Jeg håber virkelig, virkelig meget, at ukrainerne snart kommer med. Men ville det ikke være katastrofalt med de nuværende regler for hektarstøtte på landbrugsområdet? Altså, Ukraine er gigantisk. Der er så meget. De danske landmænd bliver grønne af misundelse. Men er du også meget, kan vi snart få sløjfet måske lidt af det landbrugsstøtte? Jeg synes måske godt, man kunne skubbe lidt. Halv om halv. Det her, det kommer. Men man skal simpelthen ikke diskutere landbrugsstøtte, når klokken den er 21:27. Nej. Fair nok. Prøv at tak for bulgarsk. Bulgarsk. Ja, vi kan trods alt ikke servere ungarsk vin. Altså med Orbán og alt det. Men dem, der laver Tokaj, man ved jo ikke, hvad de tænker. Det må de jo... Fuldstændig. Det kan jo sagtens være, de her var på nogle andre. Ja, det har du ret. Ja, det tror jeg faktisk. Hvis de laver ordentlig vin i Ungarn, så tænker de ikke på Orbán. Altså, man kan godt drikke et glas Tokaj engang.